ser I frem til ved introfesten? En god fest. Nej, det er jo, det skal nok komme. Må vi høre, hvad den nye festivalsmenneske for 1G2 siger? Ja, jeg siger, at vi skal hygge os sammen og lære hinanden at kende. Hvad er det, der sker, Kasper? Der sker det, at lightjoggingen, eller interface til lightjoggingen, den har valgt ikke at samarbejde specielt godt. Og det betyder? Det betyder, at jeg har fucking travlt til på fredag. Og det vil sige, at der er 2 dage nu? Der er 2 dage nu til på fredag, og lige... Og du skal nu at sove 1,5 dag af? Ja, helst. Og lige pt, så fucker det hele bare op. Hvad ser du mest frem til interfesten? At tegne og tegne. Hvad ser du mest frem til ved interfesten? At tegne på første gear. Ja, yeah. Perfekt. Det er så fedt.